Fantastiske naturoplevelser. Ismasser så langt øjet rækker. Den nordlige halvkugles største gletsjer, der spytter 80 millioner tons is ud i døgnet, var den enestående oplevelse, som regentparret indledte dagen med ved Ilulissat. Omsværmet af myg havde regentparret selv denne kommentar til oplevelserne ude over Isfjorden, som de så fra luften i en helikopter. Det er en af tingene, en af de ting, som virkelig er den oplevelse, det er også at se det igen, for vi har jo faktisk været her adskillige gange i tidens løb, og også fløjet over det. Men det, vi fik det meget fint at se i dag, og man får et vældigt indtryk af al den is, der står fast og venter på højvande, ekstremt højvande, og så bliver den jo sådan gylpet ud i bugten. Så det er meget tydeligt. Og prinskemalen? Jo, det er altid imponerende at sige den natur, der er så stærk. Det er en smuk landskab, og det er det eneste i verden, som vi kan se, hvor is falder i vand, og så det er helt specielt. Det er glædeligt at se. Deres Majestæt nævnte, at de havde været her før. Kan man se sådan lidt ændringer, om der kom? Jeg kan ikke, det vil jeg ikke kunne se. Altså, det vil jeg ikke kunne sige på egen hånd. Jeg har set kort over det, og det viser, at det har ændret sig. Men jeg kan ikke selv se det, så godt kender jeg det slet ikke. Efter naturoplevelserne var der besøg på et plejehjem, hvor prinskemalen straks lavede sin egen konkurrence om kongeligt håndtryk mellem den ældste og yngste beboer. Jeg vil hilse på den ældste. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.